til Låst Fast! Hej, jeg hedder Sus, jeg er 23 år gammel, og jeg har meldt mig til Låst Fast, fordi jeg gerne vil vinde alle pengene. Reglerne er som følger. I vil blive låst sammen i par, og så skal I igennem et par udfordringer. Hej, jeg hedder Natasha Nikita, jeg er 20 år gammel. Jeg har meldt mig til Låst Fast, fordi jeg gerne vil på en rejse med min 3-årige søn Justin, så han kan få et videre godt liv. Vinderne af Låst Fast vinder 1 million kroner. Hej, jeg er Niklas, jeg er 22 år, og jeg kan godt lide at feste. Det første par er... Dette program er sponsoreret af Mælk! Det første par er... Sus og Niklas. Jeg er totalt glad for at komme sammen med Sus. Hun er bare en mega lækker sej. Det næste par er... Rikke Og Morten. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om Morten. Han virker som en lidt kedelig fyr. Og derfor er det sidste par, Natasha Nikita. Og Simon. Hej, og velkommen til en faste udfordring. I dag så skal I lave pandekager på en tid. I får 5 minutter, og vinderholdet får 1 point. Klar, parat, bag! Vi skal tænde panden. Det skal vi. Jeg tror, vi var omkring en minut inde i det her, men jeg havde taget styringen lige fra starten. Altså, det var tydeligt, at Simon ikke kunne finde ud af det. Så jeg tog styringen, og jeg synes faktisk, det gik rigtig fint. Jeg blev lidt med. Kom ud. Jeg synes, det gik meget godt med at lave vores pandekager, men vi fik lidt for meget olie. Og så bare... Så er det meget ulækkert egentlig. Der er lidt plads pandekager. Ej, det er sjovt. Jeg vil give ham vinder. Dette program er sponsoreret af Mælk! Hej, og velkommen til jeres anden udfordring. I skal nu fiske efter æbler og mælkelåg. I må kun bruge jeres mund, og vinderen får 1 point. Sæt i gang. Ja. Altså, jeg føler møder. Det er totalt hyggeligt at være sammen med Natasha Nikita. Altså, det gik bare mega godt for os. Jeg tog bare styringen fra starten, så... Vinderen er Sus og Niklas. Ja. Altså, jeg sned måske lidt, men det er lige meget, fordi vi vandt. Nu er vi kommet til afslutningen på første episode af Låst Fast. Det hold, der har fået færrest point, er... Dette program er sponsoreret af Mælk!
Det hold, der har fået færrest point, er... Simon og Natasha Nikita. Jeg var så sur, jeg er 100 på, at de andre, de snød, og det er overhovedet ikke fair at spille det her.